Velkommen til Tro i Mørket. En kanal, hvor vi sammen udforsker troen, håbet og styrken, der kan findes i livets mørke stunder. Dette er en plads, hvor vi ikke kun ser på troen som en lysende vej ud af mørket, men som noget, der også findes dybt i det mørke. Som mennesker går vi igennem perioder med tvivl, lidelse og sorg, og nogle gange føles det som om mørket er alt, hvad vi ser. Her på Tro i Mørket vil vi undersøge, hvordan troen ikke kun bringer lys, men også trøst i de tider, hvor alt føles håbløst. Vi vil tale om den mørke nat af sjælen, og hvordan vi kan finde fred i Guds nærvær, selv når vi føler os fortabte. I dag vil vi reflektere over et kraftfuldt begreb, der stammer fra den kristne mystik, den mørke nat af sjælen. Det er en periode i vores liv, hvor vi føler os adskilt fra Gud, men hvor vi alligevel kan finde en dybere forbindelse til troen. Selv når vi går gennem mørket, lover Gud os, at vi ikke er alene. Denne kanal handler om at finde Gud i vores mørkeste tider. Jeg håber, at du vil være med os på denne rejse gennem tro og mørke. Hvis du føler dig alene i dine udfordringer, så ved du, at vi er sammen i denne søgen efter håb og tro. Tak fordi du så med. Hvis du vil følge med på denne rejse, så husk at abonnere og dele dine tanker i kommentarfeltet. Tro i Mørket, hvor lyset findes i skyggerne,